Jeg bidrager til studiemiljøet på den måde, at jeg er med i vores fredagsbar, Theos Bar, hvor jeg er næstformand. Derudover har jeg været med i vores julerevy, som er en revy, vi laver om efteråret, sammen med religionsvidenskab og arabisk og islamstudier, som må nå ud i en revyfest, som er inden læseferien i december måned, hvor alle så kommer over og ser den her forestilling, vi laver, hvor jeg så har spillet trommer i de sidste 3 år. Så jeg er meget engageret i det sociale miljø, og det synes jeg er rigtig vigtigt at være. For mig er det en del af universitetet også.